Vi fortsætter med vores tur ud i sommerlandet, hvor vores sommerhold ser på nogle af de mindre sportsgrene her i landet. I aften der skal vi til Tørring, og vi skal også en tur op i luften. Min kollega Anders Kås Larsen er taget til Vejle Svæveflyverklub. Kan du gøre os lidt klogere på den her sport? Det kan jeg i hvert fald forsøge. Som I kan se, så er det ikke Billund Lufthavn, jeg er ude ved. Jeg har cirka taget 20 km derfra til Vejle Svæveflyverklub, og en af instruktørerne i klubben, det er dig, Jakob. Hvad er det, du så godt kan lide ved svæveflyvning? Jamen, den her del med, at man kan starte selv og flyve flyet i alle 3 dimensioner, og kan flyve flere hundrede kilometer kun med solens og flyets kræfter uden at bruge motor, det er jo fascinerende. Tak skal du have. Og vi skal ikke forstyrre Jakob mere, for han skal faktisk til at lette her fra landingsbanen lige om lidt. Men han er altså ikke en af de eneste i klubben. Den har cirka 100 medlemmer, og en af de medlemmer, det er dig, Tove. Du skal hjælpe Jakob med at komme op i luften. Hvad er det, der skal til, før at det kan lade sig gøre? Som du kan se derude, der er vejeren lige spændt til flyveren, og nu går Claus ud og er tipholder. Og i det øjeblik, der er signal indenfra, så sender jeg den afsted, og det gør jeg nu. Du må have tot til en ASK 21 på den resterende vejer. 21 resterende. Kør ind. Og så starter den. Og det ser altså noget udramatisk ud, når man står her på sidelinjen. Men det er det altså ikke, når man sidder der første gang her i cockpittet. Det fik jeg lov til tidligere i dag. Skal vi starte med huden måske? Jamen, jeg lukker ned her. 3, 2, 1. Fra 0 til 100 på 2 sekunder. Så er vi i luften. 100. Og så er man i luften i et svævefly. Og så begynder vi at stige opad. Tilbage på jorden skal der en del forberedelser til, før svæveflyveren kan komme på vingerne. De går ned og laver det, der hedder dagligt tilsyn. Og det indebærer jo bare, at man tjekker, at alt det er i orden på flyet, tjekker for skader. Og når man har gjort det og har konstateret, at der ikke er nogen skader eller mangler på flyet, jamen så skriver man i flyets logbog, at man har lavet det. Og så er det jo sådan set klar til at flyve. Og her har vi ligesom cockpittet på et svævefly. Noget af det allerførste, jeg tjekker, når jeg laver det daglige tilsyn, det er jo, om alle roerne de virker, og om de flytter sig, som jeg forventer, de skal. Så har vi nogle instrumenter her. Vi har vores højdemåler og en fartmåler her. Og så har vi nogle skærme her. Og det er egentlig bare en GPS. Ifølge Lukas er der særligt én ting, som adskiller svæveflyet fra et almindeligt fly. Altså, der er også støjen. En motor, det larmer jo helt vildt. Her og der er der jo stort set ingenting. Lige høre vinden en lille smule, men ellers så er det meget fredeligt. Lukas fik øjnene op for sportsgrenen gennem et Facebook-opslag og meldte sig ind i klubben samme dag. Jeg synes, det er fedt at flyve. Det er derfor, jeg gør det. Så er vi nede på jorden igen. Så er der klar. Vi er tilbage. Ja, og jeg er altså tilbage på jorden igen heldigvis, og det var lidt en vild oplevelse. Men Lukas, hvorfor er det, I bliver ved med at have lyst til at svæveflyve? Jamen, altså det er jo helt klart udfordring ved at svævefly uden motor. Altså, hver gang du flyver, det er jo en ny udfordring hver gang, og en ny oplevelse. Det er aldrig 2 flyvninger, der er den samme. Og nogle gange, så kan man så også ende med at stå på en mark, hvis man skulle være uheldig, og opdriften den stopper. Så ja, og så er også helt klart det sociale. Det er lige før, det er vigtigere end at flyve. Altså, at der skal være så mange til at holde det i gang. Der skal i hvert fald være minimum 3 personer til at afvikle en start. Og det fylder også rigtig meget, så når vi ikke flyver, så hygger vi og laver alt muligt andet. Og nu skal du til børne-DM, eller junior-DM, undskyld, her i weekenden. Hvad vil du gerne opnå med svæveflyvning? Jamen, altså, jeg tager jo helt klart med, fordi at jeg gerne vil lære noget. Første gang måske ikke så meget for at vinde, men for at lære noget nyt. Selvfølgelig kunne det være fedt, hvis det kunne lade sig gøre, men det er i hvert fald ikke mit mål til at begynde med. Og tak skal du have.
Og vi skal nemlig også lige nå at høre fra formanden i Vejle Svæveflyverklub, for det er nemlig dig, Kim. Altså, hvad er svæveflyvning for en størrelse her i Danmark? Hvor stort er det? Jamen, svæveflyvningen har været lidt større. Vi har i vores fordoms gode tid, der var vi omkring 2.000. Nu tror jeg, vi er omkring små 1.500 medlemmer. Lidt vigende tilgang, men her hos os, der er vi heldige. Vi har en god tilgang af friske unge mennesker, som ham du lige har fløjet med. Og så jeg tror, vi er sådan rimelig langtidsholdbare i vores klub. Så det er ikke en af de store sportsgrene, men til gengæld så er den god. Den er både afhængighedsskabende og vanedannende. Og hvad er det her for en klub? Jamen det er sådan en god dansk idrætsforening med demokrati og medbestemmelse for alle, og der er plads til alle drenge og piger. Det er en god idrætsforening i bedste danske stil simpelthen. Og hvad håber du for fremtiden af svæveflyvning? Hvordan kigger I fremad for jeres sport? Ja, vi prøver på at få entreret med en masse dygtige unge mennesker. Vi har et skoleprojekt, der kører vi for nogle skoler ind og lærer dem at flyve, eller de får teoriundervisning og praktisk flyvning, så har de en lejrskole herude. Så og det skoleprojekt, vi startede i 2018, det har så bragt vores ungdomsafdeling op i omdrejninger, så vi håber, at vi kan blive ved. Det skulle de andre flyveklubber også gerne kunne. Så jeg tror, vores koncept har bredt sig rundt omkring og er blevet populært. Tak skal du have. Og svæveflyverne, de kommer altså til at blive i luften indtil 1. november, hvor sæsonen slutter. Jamen, så lad os da bare komme tilbage op i luften og slutte den her udsendelse fra det lydløse fly. På grund af kvartfinalerne i badminton nede i Paris, der udgår vores sene udsendelse kl. 22 i aften. Men vi er tilbage i morgen. Kan I have en rigtig god aften.